Nepal er en feudalt samfund, hvor de fleste folk har landbrug som erhverv. Arbejdsfordelingen mellem mand og kvinde er temmelig fast. Kvinder arbejder inde i huset, mens manden arbejder udenfor. Nepalesiske kvinder arbejder at lave mad, vaske op, gå rent, passe børn og anden husarbejde. Hun arbejder mere end manden gør. Manden arbejder udenfor, men når manden kommer hjem, så sidder han og slapper af. Manden gør aldrig rent, de vasker ikke op, og de vasker ikke tøj. Når kvinder får menstruation, må de ikke komme ud i køkkenet. De må heller ikke spise sammen med manden, og ikke sove sammen med ham. Det vil sige, at kvinderne kan slappe af fra køkkenet 4 dage om måneden. Og hvis der ikke er andre kvinder i huset, må manden lave mad. Jeg har selv oplevet, da vi var små. Min far lavede mad, mens min mor havde menstruation. Vi spurgte mange gange, hvorfor. Men det blev ikke forklaret. Da det er i Nepal, er det tabu at tale om menstruation med sin datter. Men vi fandt det selv ud af det, da vi fik menstruation, ikke måtte komme til køkkenet. Min far klarede det fint de 4 dage om måneden, selvom han syntes, det føltes som et år. Sådan er arbejdsfordelingen i nepalesiske familier. Nepal er det eneste land i verden, hvor kvinder lever kortere end mænd. Det skyldes i høj grad, at kvinder livsvilkår er dårlige end mandens. De arbejder hårdere end mand, og deres krop bliver derfor hurtigt nedslidt. På alle områder er nepalesiske kvinder rettigheder meget begrænset. Kvinder har på mange måder ikke lov til at gøre det samme som mænd. I ægteskabet undertrykkes kvinder af manden, selv efter hans død. Begrænset hendes rettighed, mens gift kvinden med stolthed beklædt høj rødt, sari, tigger, andre beklædningsstil må ikke længere have noget rødt på sig selv. Hverken rødt tøj, rødt tigger eller røde armbånd. Hun vil også have meget svært ved at blive gift igen, da Inka har en meget lavt status i samfundet. Samfundet accepterer simpelthen ikke, at Inka gifter sig igen. En mand kan derimod uden problem gifte sig igen, hvis deres kone dør. Min onkels søn døde for eksempel, da han var 30'erne, og hans kone var omkring 30'erne. Men hans kone bor stadig nu, efter 15-20 år, stadig som Inka i dag. Hvis man spørger hende, hun er nok ikke særlig lykkelig, men hun tager ansvar for børnenes skyld. Hun bliver ikke gift igen, og det er jeg sikker på. Alle de ting, som jeg har fortalt om her, er langsomt ved at sætte sig i byerne, og det begynder at ændre sig. Og selv i landsbyen, hvor folk kun er lidt uddannede, kan man se en vis udvikling. Flere og flere piger får en uddannelse, kvinder får åbnet øjnene for deres rettigheder, og de kvinder, som bliver uddannet og kender deres rettigheder, på langsom måde til at kunne rejse sig og sige, hvad de virkelig ønsker. De ønsker at leve som en kvinde, som man gør i andre lande, men fattigdom begrænser deres rettigheder. De fleste har stadig ikke nogen mulighed for at gå i skole. For at udvikle et samfund og for at udvikle borgernes rettigheder er det vigtigt, at nepalesiske kvinder får mulighed for at gå i skole, tilegne sig viden. Uden uddannelse er det ikke noget vidner, og så kan kvinder ikke vide, hvad deres rettigheder er. Og så har de heller intet mod til at kæmpe for deres rettigheder. I Nepal er det utroligt vigtigt for kvinder, at de ændrer måden, hvorpå de lever og tænker. Således at de ikke tror, at de kun skal lave mad og gå rent i huset. De bliver måden til at kæmpe for deres rettigheder, så de kan følge, at ikke kun mænd, men også de er hele mennesker. Mange kvinder tror ikke, de kan gøre ligesom manden. Det er selvfølgelig ikke forkert at tænke på den måde, men de skal først lære deres rettigheder at kende og forstå, hvad det er at være et menneske. De skal lære at sige, at jeg kan gøre noget. De skal ikke miste deres handlekraft. De fleste kvinder er undertrykt af samfundet og hinduistiske traditioner,
og dermed er de selv med til at undertrykke deres medsøster. Kvinder skal ikke undertrykke hinanden, men de skal have handlekrafter til at sige, at kan gøre det samme som manden. Det er vigtigt, at kvinder lærer om deres rettigheder gennem uddannelse. Kvinders handlekraft bliver stadig stærkere i Nepal. Det, som vi sker i Nepal netop nu, er kvinders langsomt får demokratiske rettigheder, og det er på vej til at lære om dem. Mange steder i landet begynder kvinder at kræve deres ret, blandt andet gennem oprettelse af kvindegrupper, hvor de diskuterer kvinders spørgsmål, men er i øjeblikket i gang med at udforme en ny forfatning i landet, efter Maoists parti vandt det netop i overståede valg. Udgangspunkt for forfatningen vil være, at de i 5 år skal ikke diskrimineres på baggrund af kaster, køn eller etniske tilhørsforhold. Målet er blandt andet, at en tredjedel af alle pladser i parlament, ministerpost samt i alle andre offentlige stillinger skal besættes af kvinder. Det er et stort fremskridt for de nepalesiske kvinder, som i mange 100 år har ligget under for manden. Ha' en god 1. maj. Ja, tak til Bimala. Der kan man høre, hvor stor en forskel der er på Danmark og hendes hjemland. Hun får lige 2 flasker vin. Jeg håber, hun var med til at drikke dem. Hun er ikke undertrykt i Danmark. Tak for ordet.